Halløj, og velkommen til. I dag der er der kommet to nye Mythic våben, som vi prøver at spille lidt med. Eller der er kommet to, men det er i princippet den samme begge to. De ser bare lidt forskellige ud, men de gør det samme. De spawner random på mappet efter første cirkel, finder jeg ud af lidt senere. Og så er det sådan en, ligesom den der var i sæson 4, den der Venoms hånd, som tager modstander en til en. Og så er man lidt hurtig, når man har den. Man kan redeploy med den. Så den virker strong, synes jeg den gør. Jeg fik også prøvet den lidt, og jeg fik også win med den. Så det var altid lækkert. Vi startede lidt med at spille med Nufi, hvor jeg prøvede den lidt, ikke meget. Der gik vi og spillede lidt, Nufi ikke spillet længe. Og det er nok også sidste gang, han kom til at spille i noget tid. Han var ikke stor fan, det var han ikke. Så ja, han har spillet for meget Fortnite igennem de sidste sæson, og så er blevet lidt træt af det, og det er også fair nok. Jeg må simpelthen ikke lade komme til det og være med igen et andet gang. Der går nok noget tid imellem dog. Men ja, jeg spiller lidt med ham først, og så hvor jeg prøver den, og så efterfølgende går jeg lidt med efter at få fat i den i solo. Så ja, enjoy. Kønne jeg for godt. Åh nej. Det var tidligt. Hvad er der lavet? Jeg prøver at lande heroppe, men jeg kan ikke. Jeg er ikke Mats! Hvorfor er det, hvorfor dit 8-tal? Eller er du endelighedstegn? Fortnite forever. Nå, okay, jeg synes det er din penis, men det er bare mig. Nå, men det var fordi, jeg kunne ikke se, der var en jeg kunne ikke se, der var en anden klunke også. Jeg troede bare, det var et 8-tal. Men det er også bare fordi, det er sådan noget, du tænker på. Det er sådan noget, jeg tænker. Det kunne slet ikke være dig, nej. Det er en, jeg ikke får lov til det her. Det sagde med Ninja Nuffens YouTube. Ja. Hvad er det, der er nogen her nu? Jeg dør igen, Pynne, men jeg dør! Han død! Hvad fanden skete der? Jeg har pulet ham lige efter du. Nej, dig. Ej. Du fik ikke igen. Ja, du har match. Det har jeg ikke. Nu, jeg har ikke nok til det der. Nej, han kom her. Nej, jeg havde 0 match. Jeg tror, men jeg ved ikke, om du så fall damage efterfølgende. Det ligner en ost. Ja, det har du egentlig ret i. Nufi, det er jo pisse farligt, det der. Det kan man dø af. Bare lige, så kan vi se, hvor vi har været, Jokin. Det er rigtigt, det er mest meget. De bliver taget hurtigt, de der mythic items. Vi skal have fundet dem, der har taget dem. Det vil jeg gerne. Hvor finder jeg dem henne? Where can I acquire? Jamen, de er sådan i hver... De er mad! Host mad! Det er så kring ind! Det er da klar, hun blev mad, der. Sådan. Det er sådan, der spawner på jorden. Du giver mig et big shield. Fuck. Du har så sød ved en. Nok en her. Nu er der fejl at poppe. Alt det bygger væk. Crap. Okay, det gør han har slæbt gønne. Han er død. Vi havde ikke slæbt gønne. Hvor fanden blev han med slæbt gønne af? De har lige fået en lama her, jo. Okay. Jeg skulle sige, at jeg rammer ikke en skid, og så rammer jeg bare tre skud i træk. Kastede sådan en stor harpun efter en, Linke. Nå, det er det der mythic våben. Ah, okay. Ja, så han har vist også redeploy og sådan ting. Men jeg har 6 skud tilbage i min AR, så det er sådan lidt... Han er sådan en gamer-type her. Så skal vi bare anti-game ham. Det er rigtigt. En crack. 140. Han har 1 HP. Han er død. Not so much gamer now. Han har den der. Gimme. Hvad kan man så? I need shooting. Okay, nice. Vil du have floppersen med? Jeg er ikke også hurtigere end dig med den her. Jo. Og så tror jeg også, jeg kan read it. Nu skal jeg lige tjekke. Det kan det. Eller det kunne han i hvert fald. Ja. Jo, det er den, der gør det. Så kan jeg... Så folk kan tage dig.
Take me. Ja, men der er cooldown, så... Okay. 10 sekunders cooldown. Oh! Oh. Ja, det kan også se. Det var måske ikke det smart. Ingen liv. Ja, jeg har også masser af liv. Oh. Masser af liv. Det var ikke en klog beslutning. Det kan også se. Ah! Ah, det skulle jeg ikke gjort. Det kan også se. Det kan jeg godt se. Det var ikke en smart sætning, jeg måske gjorde. Oh. Ja. Det havde været rigtig flot. Det var også rigtig flot. Kæft, det er godt. Der var det altså godt, at I havde den. Det er fordi, det ikke er gamer, som er. Den kan noget. Det synes jeg. Det er lidt træls. Hvordan fanden røg alt det der ned? Nå, okay. Den virker strong, det med at jeg bare kan tage dem gennem to af hans egne bills. Okay. I like it. Det var, hvad du vidste. Ja, ved du hvad jeg synes, at Fortnite det mangler? Nej. Som item. Svømmefød. Ja. Skulle det så tage et inventory slot, så man bare svømmer hurtigere, og så kan vi ikke bruge det til andet? Nej, så, ja, og så skal de også lave det sådan, så man ikke sådan hopper op og ned i vandet. Så svømmer man bare under vandet hele vejen. Og man, så skal det være et helt stykke sæt jo. Og så skal man også kunne svømme mod strømmen. Nej, det skal bare være hurtigere. Meget hurtigere. Ja, præcis. Ja. Altså, det er meget situation-based, kan man sige, fordi så meget vand er der heller ikke. Jeg spiller ikke Fortnite igen, før der kommer svømmefødder. Så går det, der går lang tid, du kommer til at spille igen. Lille, vil du have en pump? Der ligger en her. Nej, jeg fænger. Det er sådan en, der er her. Man kan sådan donere til de forskellige POI, som der skal komme turrets. Og der kommer en her, og det er meget glad for, der ligger. Bit kill det der. Han står fast i bil. I'm stuck in a tree! Wait! Nej, det er ikke mit kill. Jo, det er mit kill. Hjælp. Okay, yes, super. I'm stuck in a tree! Jeg kastede ikke lige to fireflies i hovedet på mig selv. Fordi jeg troede, jeg skulle til at kaste nades ned, og så skulle springe over ham. Du kan sagtens samle dem her op. What? Hvorfor kan jeg ikke det? Det kan jeg også nu. Wait, what? Det kunne ikke gå. What fix? What? Vi har fikset det, og jeg har hot det. Oh, wow. Der kommer til at... Det kommer du til at skulle gøre 8 gange, det der. Nå, du har godt skud. Okay. Fuck are you? Hvad fisk dem? Oh, han måtte komme. Se, jeg fiskede ham. Åh! Ved du hvad? Nej. Jeg har ikke stillet at spille. Nej, det gør du ikke. Jo. Nej, nu fik... Nej, det er drastisk. Ja. Jeg har afinstillet det. Nej, det gør du ikke, for det kan godt være lige en eller anden dag, så tænker du... Ej, det kunne være hyggeligt lige at spille med mig. Ja, også. Men, og ved du hvad, det kommer der en dag, hvor jeg tænker... Men så sætter jeg mig ind og spiller, og så tænker jeg... Kæft mand, jeg har lyst til at skyde mig selv. Ej. Og det kan jeg også se, der. Får du redeploy efter? Nej, men jeg får den der hobby-effekt. Nå, ja. Sådan... Ja, okay, så tager ikke fall damage. Det gjorde ikke spillet meget sjovere. Ej. Det er godt kunne jeg ret i, at det er måske ikke lige det fedeste, at stå og hoppe op og ned. Det er fedeste allerede i dag. Nok en. Hvad skal jeg med en shotgun? Ja. Jeg tænkte, du havde lidt problemer i det, på dit HP. Jo, ikke? Mm. First, den skyder automatisk 2 skud. Den så også 2 skud fra magasinet. Ja. Ja, okay. Så hvis man er et tilbage, så kan man producere lyd som om, at wow, så er det bare ikke en burst. Men så er det ligesom en burst. Ja. Oh! Nu fik du den trillede lige. Har du væltet kuben? Ja, den lige rykket sig. Det er på grund af dig. Bliver han sur, hvis man skyder på den? Så blev han engang. Ja, det gjorde han, men nej, det virker ikke sådan. Jeg kiggede op i luften, så jeg så det. Den anden noget kunne jeg lige se i toppen af den. Der er to. Wait. Luffy, hvordan har du ikke set dem her, da du har herude? Der er to lagmager. Altså, og jeg havde faktisk en pæn udsigt. Ja, det er det. Hvordan fanden har du ikke set dem?
Er de stadig pisseirriterende, når vi flygter? Ja, så vi skal nok lige tage dem en gang. Kan man have pungen lama ind til en? Hvor vi skal kunne ramme, måske. Oh. Gamer. Ja. Yeah. Man er confused. Det er en Pokémon. One eight. Okay, der var mange nades. Ja. Kan du lige holde? Jeg prøver, ja. Men vi holder faktisk 3 vægge ad gangen nu. Op for vores kone. Ja, okay, super. Oh, ej! Ja, ja, de skulle ind. Det skulle de der. Nej, vi nåede ikke engang den anden lama. Alt F4. Og så ned i indstillinger. Åh. Oh. Og apps. Åh. Oh. Åh oh, nej. Nu får I ikke gøre det. Man kan ikke afinstille jer for appsen. Sådan. Jamen det skal du ikke. Nej, bare... En dag, der vil du gerne igen, kan man. Okay, mand. Det er 40 gigabyte. Det kan jeg godt bruge. Nej! Det er slut. Oh. End of an era. Jeg skal nok få lukket til det på et eller andet tidspunkt. Når der sker en masse, så... Ja, okay. Så skal du bare lige sige det til mig 2 dage foran. Ja, det er rigtigt. Ja. Nå, nu hvor Nufi han er smuttet, og han har afslaget Fortnite. Ja, det kan man have gjort det. Det kunne ligne ham. Så prøver vi lige lidt selv. Og jeg har undersøgt det sådan lidt i mellemtiden, hvordan det fungerer. Og det er noget med, at når første zone bliver dannet, at så spawner de 2 forskellige steder på mappet. 2 random steder. Og så kan man så gå ind og samle dem op. Så jeg tror, det er en god idé at prøve at lande ind omkring midten. Hurtig loot, se hvor den bliver. Og så tage hen, så man kan finde den. Wait, herfra ligner det sådan en kat, det dernede. Bare uden ører. For det er det der cirkel, der er så lille. I kan sgu ligne mange forskellige ting. Ja, der spawnede de. Okay, vi tager til Corny så. Der. Spothead. Giv mig. Lige byg der, for jeg synes, jeg hørte en pil. Og let's go. Okay. Nice. Det er også den, vi ikke har prøvet. Jamen, jeg er ret sikker på, at de bare gør det samme. Og så får man sådan en rød effekt. Hvor... Åh, oh, fuck, der er en her. Hvor der du den anden, der fik jeg en blå effekt. Jeg kommer ikke der. Ja, det har jeg ikke lige så mange lille masse plads på faktisk, synes jeg. Og jeg får også hans glider med den her. Åh. Oh. Okay. Hallo. Hvorfor er de ikke spawnet? Der er gået sådan... 30... Hvad har været folk her? Sådan 30 sekunder siden. Er de ikke i det game her? De er ikke... Det er ikke dem på en eller anden bug. Det håber jeg fandme ikke. Okay, det vil jeg lige se på. Er han vel... Han ligner en venlig gut, når han køber så mange minis. Er det bare sådan, kom og tag? Eller er det prøve at bait folk? Prøv at bait folk, tror jeg. Er han venlig? Jeg tror det ikke. Hey. Jeg kan godt se dig. Nope. Why would he? Jeg prøver bare at være din ven. Jeg tænkte bare sådan, at han har købt så mange af dem der, at han var en eller anden spændende fyr. Jamen, så fortjener han også at dø, når han sådan... Nå, men de er heller ikke spawnet alligevel. Altså, det er mystisk. For nu går jeg ud i lobbyen. Der står ikke et eller andet med, de... Eller på Twitter eller sådan noget. Der står ikke noget på Twitter. Der står bare, at de er godt... Hold kæft, han har købt mange. Derfor jeg troede, han var en good guy. Fordi så var han måske en kom og tag-agtig type. Men nej. Han var bruger til guld. Der står på Twitter, at de er klar over, at der er en eller anden bug med dem. Så hvis man bruger en... og et launchpad sammen med dem, så glider man langsomt. Jeg synes også, dengang jeg blev laset rigtig meget, at jeg ikke var særlig hurtig i luften. Så det er måske derfor, jeg blev laset så meget. Jeg ved ikke, om de har disabled den på en lille. Det er det ikke skrevet noget om, men det er ikke utænkeligt. Nå, okay, de er her. Okay, det var bare bugget sidste game, I guess. Okay. Så det er et lidt mystisk sted. Det var egentlig ikke meningen. Mm. Så tænker jeg, så kan jeg jo lige haps den her i mellemtiden. Hvis de er deroppe. Det... Jeg ser ikke noget imod. Hop den. Wait. Hvorfor smider den 6 granater? Nå, jeg havde slået med 3. Det giver jo ikke mening. Så. Så stikker vi lige af. Jeg skal få noget med noget skjold. Og det, den her, den passer også lidt bedre til ham her.
Det er nok meget godt, at det er 10 sekunders cooldown, fordi... ellers så tror jeg, den havde været rigtig strong. Det er den også. Men det er også sjov. Hey. Simpelthen den giver redeploy. Altså, det er faktisk rigtig godt med det våben. Er det arena? Det kan jeg ikke forestille mig. Det tror jeg så, der vil være for broken. Okay, det kan man også. Den er... okay, no mind, den er faktisk rigtig strong. Meget strong. Det synes jeg, den er. Vi laver en lille charge. Og jeg kan selvfølgelig... jeg skal til at se. Whee! Kæft, det er smart. Jeg skal sætte sådan... hyggeligt lige så stille ned. Det er der ingen grund til. Og jeg er slow blind. Fuck, det har jeg glemt. Ah, fuck. Nah, jeg glemte slow glide. Ej, det skal jeg huske sådan noget. Okay, den er ikke alt helt præcis med at ramme. Det skal jeg huske. Og jeg skal huske, jeg skal ikke launchpad. Jeg skal bare glide. Hop ned og glide væk, fordi han kan ikke komme efter mig. Han kan godt bruge min launchpad. Ja, nu kommer han også til at blive laser, tror jeg. Eller ikke måske. Man er lidt udsat. Okay. Det er faktisk... altså... færen... jeg har faktisk lidt sådan, at det burde næsten ikke være en bug. Fordi når den er så strong... så burde det være en ulempe at have den også. Det burde fx være, ja, det er svært at launchpad. Altså, det synes jeg ikke, der vil være dumt. Jeg tænker, vi prøver ligesom ikke at få fat i den en enkelt gang mere. Og så, hvis jeg dør, så dør jeg. Så, altså... ja, jeg har prøvet den. Og den er strong. Og det er sådan et item, jeg nok kommer til at bruge, når jeg ser det. Hvis jeg får mulighed for, altså den andre gange. Det er bare lige i dag, jeg går lige så meget efter det, fordi det er helt vildt nyt. Men ja, jeg kan godt lide det. Jeg har ikke rigtig fightet den. Eller jo, det har jeg. Men ikke hvor den rigtig blev brugt. Kan man ikke bygge, hvad fuck? Der var. Oh. Don't. Are you shitting me? Hvor fanden har den en? Yep. Jeg ved godt, hvordan parkerer, mate. Sorry. Men tak. En ved en mod mig, ham, som har nakket helt op i en. Jeg kan meget gerne have med det her. Det tror jeg bare ikke, jeg får. Let's go! Han havde mig som pesten om der. Hvad han havde? Hvorfor han havde den også. Han smed sin. Ja, det var en fejl. Muligvis. Så jeg bare ventet lidt, indtil der ikke var så mange tilbage. Jeg skulle spille så meget mere. Men du havde sagt, det var sidste. Han var dygtig ham der. Så altså, han har set slæg hele lobbyen. Så det var fint, at jeg lige fik ham. Det gør, ja. Det gør, at jeg vinder. Det er lidt lækkert, og at jeg faktisk vandt med de her. Final thoughts. Det virker strong. Meget strong. Men også sjovt, for det gør, at folk, der har vildt gode penge og bokser og sådan nogle ting, at man faktisk har mulighed for at gøre noget skade på dem alligevel. Så jeg kan godt lide den.
Og så er det dejligt, man kan få redeploy. Det er jeg stor fan af. Men ja, hvis du kunne lide en video, så vil jeg meget gerne like, abonner på kanalen, så kan vi stå pris på. Og så må jeg have en rigtig god dag.